Hej så. Som I næsten kan regne ud, så er jeg gået i blonde mode i dag. Jeg vil lige vise jer nogle af de super fede styles, vi har fået hjem fra studio. Jeg har selv trukket i en af de rigtig fede blonde kjoler, vi har fået hjem. Og en af de detaljer, jeg bare elsker ved den her kjole, det er, at man ikke har den her underkjole, ligesom man har herinde under. Den er ikke på ærmet, så man har simpelthen mulighed for at se igennem her. Og det synes jeg simpelthen giver sådan en frisk og lækker detalje, som gør den lidt friskere. Som I kan se, så har vi jo rigtig mange forskellige dejlige farver herovre. Og en af de skønne farver, en af de skønne muligheder, vi har, det er jo med både lyserød, lyserblå og den mørkeblå her. Og som I kan se, så kommer de både i bluser og i kjoler. Og en af de ting, som jeg er ret vild med den kjole her, som også er en ekstra detalje, ligesom ærmet, er faktisk, at bunden hernede, den har faktisk også den her sidste lille blonde, der gør, at man simpelthen kan se igennem lige. Farverne er lækre. Til jer, der ikke er til blonde striber, så har vi selvfølgelig også sørget for at få en fuld farve hjem i den blå her, som også bare er super skøn. En af de ting, som jeg er helt vild med, det må jeg bare sige, det er bomberjakken. Og jeg har altid været vild med bomberjakke, men nu har studiet simpelthen besluttet sig for at sætte den her fede blonde på ærmet, så den lige bliver lidt mere kvindelig og lige lidt mere frisk. Og ja, lommer. Det tænker jeg næsten, I ved, at jeg allerede er en fan af. Jeg synes, det er skønt. Så hvis I synes, de her ting de er lige så fede, som jeg synes, så kig lige forbi kirby.dk og find ud af, om der er en af dem, der passer til jer. Vi har jo som sagt størrelser fra 42 til 60. Og så håber jeg bare, at I finder det allerfedeste derinde. Kan I have en skøn dag. Hej hej.